Ja, så er vi ved at være klar. Så er det jo en fornøjelse at kunne sige velkommen til Hjallerup Bibelcamping 2018. Noget af det, vi som campister altid synes er lidt spændende, når vi kommer herop, det er jo egentlig, hvor mange er vi på pladsen? Er der nu lige så mange som sidste år? Er der flere? Er der færre? Og jeg kan faktisk afsløre, at i år, der er der, nu skal jeg lige læse det, 600 og cirka 40 enheder. Det er 40 mere end sidste år. Det betyder, at vi er omkring 100 mand mere. Det er jo mega fedt. Man kan sige, at det med, at vi er mange, er jo ikke nødvendigvis en garanti for, at det er godt eller et succeskriterie i sig selv. Men det, der er rigtig fedt ved det, er jo, at vi får lov til at give noget Jesus til nogle flere mennesker, og det synes jeg er fantastisk. Ja, mit navn det er Søren Folmand. Søren Folmand. Og jeg er rigtig spændt på at være mødeleder i aften. Jeg har fået æren af at være mødeleder i mødeteamet, så det er jeg rigtig glad for. Allerførst, så synes jeg bare, at det er ikke en bøn, men jeg synes bare, at vi skal være rigtig taknemmelige for at vi kan være her nu, for at vi kan have Hjallerup Bibelcamp igen, for at vi kan samle så mange mennesker, og at vi kan være her på pladsen, og at ja, der er så mange mennesker, der er kommet godt frem, og I får jeres fortælle op. Det er fantastisk vejr, det er næsten for fantastisk, hvis man kan sige det. Så er det ikke en dejlig måde at komme i gang på. En lille sur en, og det vil jeg altså gerne lige gøre, det er, at jeg vil virkelig opfordre jer til at komme til tiden. Vi har rigtig mange programpunkter her på pladsen, og problemet er, hvis vi skal rykke alle programpunkter 5-10 minutter, så rykker vi rundt med hele programmet, og I kan ikke nå fra det ene til det andet. Så prøv lige, hvis I ved, at I skal være her kl. 10 og kl. 19, så gå 10 minutter før, kom op og få en plads, og sig lige hej til dem, at I kender os noget på vejen. Så vi får plads til tiden, det kan være rigtig fedt. Ja. Så skal vi have gang i sådan en lidt mere klassisk leg her, med nogle spørgsmål, end op, og altså, at I gerne vil rejse jer op, hvis at det, jeg siger, det passer til jer. Og ja, allerførst vil jeg gerne se dem, der har været her før, hvis I vil rejse jer op. Det er jo en rigtig, rigtig god chat af jer. Det havde jeg sådan set også regnet med. Men så må I gerne sætte jer ned igen. Så skal vi lige prøve at vende den om. Fordi hvem er så nye her? Er der nogen, der aldrig har været på Hjallerup Bibelcamping før? Der er nogen her. Giv dem en kæmpe hånd. Sådan. Mega fedt. Velkommen til jer. Jeg håber, I føler, at I er taget rigtig godt imod. Og hvis I er i tvivl om noget, vi er ikke nødvendigvis helt vildt gode til at fortælle, hvordan man plejer at gøre. Vi regner bare med, at I ved det. Så er der noget, I er i tvivl om, så spørg endelig nogen af os, der har været her før. Gå i informationen eller sådan noget i den stil. Ja. Så kunne jeg godt tænke mig at vide, er der nogen, der har været på Hjallerup Marked? Der er alligevel også en del, så I har været her før. Så kunne jeg godt tænke mig, er der nogen, der har taget turen og ikke bor i Jylland? Har vi nogen, der ikke? Der er en god flok. Giv lige dem en hånd for at køre turen også. Rigtig, rigtig fedt. Så er det andet spørgsmål, som er lidt mere spændende. Hvor mange har haft forbøn for Hjallerup Bibelcamping? Det er en ret god flok. Det er dejligt. Tak for det. Ja, de skal også have en hånd. Nu bliver den måske lidt mere alvorlig, for jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor mange herinde har egentlig været med til at bede for en person, så personen er blevet omvendt, eller været med til en omvendelse af en person gennem bøn. Der er nogen. Er det ikke fantastisk? Lad os give dem en hånd. Men det er jo ikke alt, der er godt. Og det bliver nok lidt alvorligt, men er der nogen herinde, som har nære relationer til personer, som der har mistet troen? Der er også nogen. Den her uge er ikke nødvendigvis en uge, der bare er let. Vi håber, at vi kan være med til at skabe rammen for tanker og refleksioner, der kan gøre, at vi kan komme nærmere Gud. Og vi håber meget, at når I kommer herind, at I er klar til at høre, hvad der bliver sagt, og I er klar til at blive udfordret.
Vi har store forventninger til vores forkyndere, og vi har store forventninger til Gud, om han vil røre os den her uge. Ja. Sidste, det bliver, hvem har hjulpet med opstilling og praktisk af andet end egne vogne og telte? Og så må jeg give dem en kæmpe hånd nu. Og mens I klapper af dem, så kommer der lige en lille video af, hvordan det gik, da de stillede op på pladsen her. Før Jallerup Bibelcamping var alting godt. Vi havde bibelcamping i fred og idyl, men pludselig var der ikke mere plads. Derfor måtte vi gøre noget, så det blev endnu bedre, og det blev det. Jallerup Bibelcamping blev et dejligt sted, blandt andet fordi der kom nogle visioner, der var værd at følge, men nu er det vist tid til at finde den frem igen. Vores drøm for Jallerup Bibelcamping er, at vi kan rumme hinanden, så alle føler sig godt tilpas, altså at vi anerkender vores forskelligheder. Vi ønsker, at vi må få en uge på bjerget, hvor vi alle må tage hjem med en sand Jesus-glæde i vores hjerter og med mange nye relationer. Vi værner om frivillighed og at alle kan bidrage med stort og småt. Med udgangspunkt i det lavede vi fire visioner. Den første er enhed og mangfoldighed. Vi er en enhed både i det kristne fællesskab og i Jesus. Og samtidig med er vi også et mangfoldigt fællesskab med mange nuancer, ønsker, udtryksmåder og personligheder. Den anden vision, vi har, er trygge teologiske rammer. Vi værner om det evangelisk-lutherske bekendelsesgrundlag og Bibelens grundlæggende ord som Guds åbenbarede ord. Den tredje vision er frirum til eksperimenter og kreativitet. Her er plads til idéer, udvikling og nyskabelser i form af formidling af Bibelens budskab. Her må være et innovativt miljø, plads til forskellige læringsstile, så udbyttet optimeres og vi forholder os aktivt til livet med Gud. Også gerne med kant, når det er nødvendigt. Den fjerde vision, at fællesskabet kan rumme alle. Vi nyder forskellighederne aldersgrupperne imellem. Ligegyldigt om du er lidt skæv eller bare supernormal, så er du velkommen hos os. Vi ønsker, at der er plads til alle typer mennesker. Det var det, og det lød jo flot. Men vil du være med til at få visionen ført ud i livet? Vi håber, vi igen i år får en fantastisk uge sammen. God camping. Jeg kunne ikke lade være, da jeg havde muligheden for lige at gøre den lidt mere sådan stram. Det ved jeg ikke, om I lader mærke til. Nå. Ja, her på pladsen, der har jo faktisk også været Jallerup Marked, og det er i virkeligheden det, pladsen er lavet til i begyndelsen. Må jeg låne lige der? Tak. Og det, der er meget sjovt, det er, at når der er Jallerup Marked, så er der rigtig mange, der er sådan i tidsrummet omkring 23-01 om aftens-natten, tager deres telefon, og så tjekker de lige ind på Jallerup Bibelcamping på Facebook, mens der er Jallerup Marked. Og det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Men jeg tænkte, om vi ikke sådan lige skulle give dem sådan lidt feedback og lidt tilbage igen. Og så hvis vi nu tager vores telefon, så tjekker vi lige ind på Jallerup Marked. Og så siger vi, så er der Bibelcamping. Derudover må I selvfølgelig også gerne tjekke ind på Jallerup Bibelcamping. Jeg kunne også godt tænke mig, hvis I har lyst og mod på det, at I tager jeres telefon og deler, at vi sender på Forkynder TV. Det giver en mulighed for nogle af dem, der ikke er med her, at se med. Og jeg har en kammerat, og nu kan jeg ikke få mig til at citere hans sprog, som lige har skrevet, at det ser fedt ud heroppe. Også med nogle gloser, som måske ikke egner sig til scenen her. Men det er bare fedt at kan få det ud. Hej Anders. By the way. Ja.
Så hvis I tør, så gå ind og del, at vi er her, og at, at vi er på bibelcamping, og hvor fedt det er. Yes. Jeg tager lige den der ned, for ellers skygger den bare. Det er jo sådan, der er en masse børn her. Og børnene har jo en maskot, og lige et øjeblik. Det er jo mig, der er Hjalte. Kan I kende mig? Nej! Jo, jo, jo. Det er mig, som der er Hjalte. Nej! Kan I ikke godt se, at jeg ligner mig selv, og at det er mig, som der er til børnemøderne? Ej, er det rigtigt? Ah, men hvis jeg skal være helt ærlig, ikke, så er det fordi, jeg synes, Hjalte er så sej. Og jeg vil bare helt vildt gerne være Hjalte. Så det her, det var det bedste, jeg kunne. Men hvis nu I råber Hjalte helt vildt højt, så kan jeg lige gå ud og finde ham. Hjalte! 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 Oh. Hjalte! Hej! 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 Dig har jeg da ikke set før! Ja, hej Hjalte. Skynd dig. Kom med op på scenen. Ej, hvor er det godt, du kom. Hvor er du frisk, da. Kan du lide det? Ja, jeg synes, du er vildt sej. Ja, det er mit nye Yellow suit. Hold op. Giv mig high five. High four. Ej, hvor er du bare. Altså, må jeg give dig en krammer? Ja, okay. Oh! Oh. Ej, det er så stor flov til at møde dig i virkeligheden. Ja. Igen i år. Hvad hedder det, Hjalte? Ja. Det er noget med, når der er møder her, ikke? Ej, ja. Jeg tror faktisk, det er noget med kamera gerne vil have, vi lunder herovre. Så gør vi det bare det. Jeg går næsten rigtigt. Skal vi gå helt herover? Ja, er det fint. Tak. Er vi helt over nu? Hvad hedder det? Det er sådan, at her til de møder, de voksne har, ikke? Ja. Der samler de hele tiden penge ind. Nå, okay. Men Hjalte, det er noget med, at du samler børn ind. Hvad bruger du dem til? Og det er så fedt. Ja. Altså, det er fordi, børn, de er simpelthen så sjove og hyggelige sammen med. Er det ikke rigtigt, børn? Ja. Og så tager vi dem til et møde om morgenen. Nå. Og det er vildt fedt, kan jeg godt sige dig. Nå. Hvad laver I? Jamen altså, vi laver morgengymnastik. Vi hører på noget bibeltime. Der kommer nogle gamle mennesker og holder bibeltime for os og sådan noget. Og så skal vi bare sidde og lytte efter dem også. Og så kommer der også, så er der også noget med en kiste, hvor de finder nogle ting og sager. Og så er der også en, der hedder Anton, der kommer. Okay, stop. Og så har vi Hjalte, også Hjalte, det er efter. Noget med. Det er noget med. At I også synger sange, er det rigtigt? Ja, de er helt vildt gode til at synge sange, de børn der. Jeg mente nok, jeg kan godt sige det, de synger bare så godt med. Og det vi, de er meget vi er bedre end voksen, enormt de generet af det her også. Men Hjalte, kender du den der? Halleluja. Ja, det er det. Den har min farmor lært mig. Hvad siger du? Den har min farmor faktisk lært mig. Har de det? Ja, for det den sang lige dengang, de var unge, sagde de. Men det er også det, fordi når jeg er her på Hjallup, så synger jeg den faktisk på en lidt anden måde. Okay. Ja. Vil du prøve at høre, hvordan? Ja, det er jo helt godt. Jeg tror, vi skal have bandet med. Og så håber jeg, I vil hjælpe os herude. Er I klar til at hjælpe lidt? Yes. Jeg skifter lige herover. Og så er det bare, at vi synger Hjalte fire gange. Og så er det bobler rundt om mig. Er I klar på det? Det er lige herovre. 1, 2, 3. Vers mere, men det er som om, I ikke helt har fanget. I skal faktisk synge med. Så op og stå, og så glem det der med at sidde og være passiv. Det bruger vi ikke her. Ja, og vi tager verset på 1, 2, 3.
og 1, 2, 3. Det er mig. Undskyld. Det der problemet. Hjalte, han kan bare slet ikke høre jer. Skulle vi ikke lige have lov til at se det der brikken der? Er I klar? Skal du brikke? Jamen det er nu. Det er faktisk nu, du skal give dem det. Er du klar? Nu skal de bare se her. Ja. 1, 2, 3. Og vend dig rundt og dans, så får du mange fans. Hjalte Godsen, Brik og Mosen. Hjalte, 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 Hjalte. Det popper, popper, popper rundt om mig. Hjalte, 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 Hjalte. Det popper, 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 popper rundt om mig. Tak for hjælpen, Hjalte. Ej, hvor er det fede, den sang. Hvor er det dejligt, du er med her. Ja. Jeg har ikke mere at sige, du må gerne gå ned. Ej. Vil du ikke det? Jamen, tak fordi jeg må komme herop. Ja, og så er det jo sådan, at du samler børnene ind næste gang. Hvornår? Det gør jeg i morgen til gudstjenesten. I morgen til gudstjenesten. Så glæder jeg til at møde jer alle det der. Yes. Nu ser vi lige, hvor lang tid jeg kan holde den her dragt på. Det er dejligt varmt. Men det er sådan, at... man kunne godt stille sig op her og stille en hel masse praktiske ting. Men det gider vi faktisk ikke som udgangspunkt. Der er nogle ting, vi er nødt til at sige. Men der er en guide, og vi vil meget gerne, I læser guiden, når det passer jer, så I får det hele med. Her er programmet også i, men I skal være opmærksom på, at programmet ikke er opdateret. Der sker så utrolig meget her. Der er ændringer, der er nye ting, der er alt muligt. Så hold øje med appen i stedet for at få den downloadet, og så har I det nyeste program. Men der er nogle regler, og de regler får I på en sang. Og det er sangens dag i dag, det kan jeg godt fortælle jer, så er I advaret. Og så går jeg lige herover igen. Den her, den er på en dejlig gospelmelodi, I kender. Lige præcis, This Little Light of Mine. Og gospel, det er noget med, at man rejser sig op. Det er noget med, at man rejser sig op. Så begynder man at gå fra den ene side til den anden og klap. Yes. Og så prøver I bare at følge så godt med, som I kan. Ja, og... Bilerne på pladsen, nej, for her skal være ret. Briller rundt ved teltene, nej, så går der ild i mig. Alkohol må nydes, nej. Hov, prøv lige stoppe en gang. Der står, at alkohol må nydes. Nej. Okay, det viser sig, at i stedet for, at vi sidder hver især og drikker, så vil Olsen arrangere noget fælles portvin i morgen, søndag formiddag. Så, så mødes vi til det herinde. Godt, det var den. Og 1, 2, 3. Og lange, varme bade, nej. Og så har jeg faktisk lige, der kan jeg ikke lige synge den her. Det er sådan, at hvis nu der så ikke er kø udenfor, så kan man jo lige åbne døren og se, er der kommet kø? Og hvis ikke der er kommet kø, så bliver lidt længere. Det er okay. Men husk lige håndklædet. Yes. Og 1, 2, 3, og stå og ryg på græsset, nej, så banker hele dig. I dit fortelt, ja, dog ikke køre på el. Og du skal også kigge på, så der ikke kommer brand. Kommer brand, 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 kommer brand. Dreng og pige, der ikke er gift, skal sove i hver sin vogn. For ellers bliver børnespor alt for stort med skrår. Og få nu betalt, før du går, så bliver der ikke kø, ikke kø, kø.
ikke kø. Må jeg larm om aftenen? Ja, men stop 23.30. Med mindre du har fået lov af hele vores fast. Ja, mere arrangementerne sådan rundt omkring. Hvis vi alle sammen tager ansvar, så bliver det rigtig godt. Så bliver det godt, godt, godt. Ja, så bliver det godt. Så bliver det godt. Lille banden hånd. Og så er det jo, at den seddel med det, jeg skulle markere, den har jeg ikke fået med herop. Men jeg ved, at det, der er vigtigt, det er, fordi der er nogle ting, jeg er nødt til at sige, har jeg fået at vide. For vi er helt sikre. Det er rigtigt, det med cigaretter. I må ikke ryge rundt på pladsen. Vi vil simpelthen ikke have, at det går ild i noget. Så, eller det passer ikke rundt på pladsen. I må ikke ryge, når der er græsunderlag. Så I skal stå på grus eller stenunderlag. Og sådan er det. Og skodderne, de skal I spande hver gang. Og få dem slukket. Sørg for at få dem slukket. Vi har flere gange i dag allerede fundet skodder, der ligger og gløder rundt omkring. Og det dur simpelthen ikke. Flere ting? Nej, det var faktisk bare det. Så det var egentlig ikke så slemt. Godt. Så skal jeg afsløre årets indsamlingsprojekt. Ja, giv mig noget musik. Det bliver så frygteligt kedeligt. Det er jo gospel-aften. Jeg tager også lige den her af. Den er simpelthen for varm. Et øjeblik. Mange tak. Mange tak. Det er i år er det en ny type indsamling, vi prøver af. Det bliver ikke en stor eftermiddagsevent. Det bliver en del af aftenmødet, og det bliver Claus' chili kugle spisning. Yes. Og jeg vil gerne lige forklare lidt om det, så I ved, hvad der skal ske. Det er sådan, at der allerede nu er 6 personer, der har tilmeldt sig og sige, vi vil gerne spise chili kugler. Mega fedt. Og så er det sådan, at det her... Ja, det kommer. Bare vent. Så er det sådan, at der er 4 varianter af de her chilikugler. Og Claus kalder det for vindstyrke. Så der er en vindstyrke 6, 9, 12 og 15. 6'eren, den er ikke sådan rigtig værd at skrive om. Det er 15'eren til gengæld. Og det er så sådan, at man køber et lod til en chilikugle til en person, man skal have til at spise. Og det er 50, 100, 250 eller 500 kroner. Og for at de ikke skal spise omkring 2.000 kugler, så skal der 15 lodder til for en kugle. Og det vil sige, er der solgt 13 lodder, så er det en kugle. Er der solgt 15, er det en kugle. Er der solgt 16, skal de spise 2. Okay? Hvis I er i tvivl, så er I velkommen til at komme og spørge. Men det betyder også, at hvis de kun spiser, at der er blevet betalt sponsorater for 3 af de stærke kugler, og der kun bliver spist 2, så dem, der har betalt de sidste lodder, de kommer ikke til at betale for den. Okay? Så det regner, vi regner med selvfølgelig, at de spiser det hele. Men det kan faktisk være, at der er nogen, der ender med, at man slet ikke skulle give en gave. Så kan I selvfølgelig altid gøre det på en anden måde. Måden, I gør det på i år, det er, at vi har lavet en lille mobil hjemmeside, der hedder digitalspand.dk. Det hænger også rundt på toiletterne, så kan I sidde og gøre det, mens I er der. Og der vælger man så en person, man vælger en styrke eller et fast beløb, man vil give. Og så får man en sms, det bekræfter man lige, at man er den rigtige, det er ikke naboen, man har tilmeldt. Og så er I med. Og så får I en sms, når vi er færdige med det beløb, vi skal betale, og en mobile pay, et link til mobile pay, så den går direkte ind i appen. Yes. Og I kan også betale med kontanter og alt det der dankort, som I nu plejer. Men ja, det er i hvert fald lavet, så det er muligt at betale mobile pay rigtig nemt. For at det her det kan lade sig gøre, så har jeg brug for 8 hjælpere, som har lyst til at gå rundt og prikke til folk her på pladsen og sige, har I nu støttet? Så jeg skal lige bruge 8 hjælpere. Simpelthen lige nu. 8 personer, der rejser op. Og jeg ved, at Jacob Meilvang er et eller andet sted og har sagt ja. Op og stå. 8 personer. Der er en der. Det var Jacob. Skal jeg bruge 7 mere? Det bliver sådan, vi deler pladsen ind i nogle felter, så man ikke skal gå særlig meget. Så jeg regner med, at opgaven ikke er så stor. Simpelthen bruge 7, der tvinger de her mennesker til at få spist en masse chilikugler. Er der en dernede? Eller er det tilfældigt, du står op? Det er tilfældigt. Lige her 7. Der var en. Så er vi på 2. Var der en hånd? Nej. Jo, der er en der. Er der nogle forældre med i den? Ja, der er en der. 3.
Er der en med på holdet dernede? Du, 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 du. Har vi kun tre? Fire, ja tak. Har vi flere? Fire. Du, du, du. Det bliver en lang aften, kan I mærke det? Det er nok fordi, jeg står herovre og ikke kan se jer. Der var en mere. Fem, fedt. Det er bare en lille opgave rundt lige en times tid, halvanden. Vi er på fem. Nogen højere. Vi skal have tre mere, umiddelbart. Det er tæt på. Der bliver fløjtet, hvad siger jeg ikke? Der er en dernede. Seks, tak. Det. To mere. Det er så tæt på. Skal vi ikke have en trommevirvel på knæene eller et eller andet? Ja, vi skal lige have to mere. To mere. Det er meget, meget kort. Har vi en her? Yes, syv. Og den sidste. Vi tager den dernede, så må I selv finde ud af. Otte. Giv dem lige en hånd. Tak for det. Og så det, der også skal have en hånd, det er jo dem, der skal spise det. Og dem, I får lov til at hjælpe lidt på vej med at få det rigtig godt. Onsdag aften, dejligt varmt i et ellers køligt telt. Det bliver, og I må gerne rejse jer op og modtage applausen. Martin Meilvang, ham har vi der. Christian Poulsen. Cecilie Christian Poulsen, hvor har du? Han er i gang med at sætte noget op, garanteret. Og Bettine, det er Cecilie Sønderby formentlig også. De er rigtig travlt, skal i gang med lidt. Barbak fra Integrationscamp. Så har vi Frank Jacobsen og Nana Didriksen. Hvor er I her? Jeg har Frank der. Giv dem lige en kæmpe hånd for at deltage. Yes. Men nu trænger vi vist til en sang, gør vi ikke det? Nu trænger vi vist til en sang, gør vi ikke det? Og den sang, vi skal have, det er simpelthen en sporpræsentationssang. Og det, jeg har lagt mærke til heroppe på Hjallerup Bibelcamping, nu har jeg jo været her før, det er jo trods alt syvende gang, vi gør det. Er der nogen, der kender den her sang? Det er tæt på. Er der ikke nogen, der kender den sang? Der er en dernede. Lige præcis. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Og det er som om, der er sådan en tendens her på pladsen. Så jeg tænker, vi tager den hen over den. Det er et meget simpelt omkvæde, jeg har brug for, at I hjælper mig med. Og så tager jeg versene. Verset er simpelthen bare, jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg lugter, og jeg er ligeglad. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Det er fra den meget politisk ukorrekte onkel Reje. Men hvis I hjælper med omkvædet, så tager jeg versene. Og jeg skal selvfølgelig nok hjælpe i gang, men det gik ikke sådan helt vildt godt til lyd på. Så I er nødt til at synge godt med. Og så kommer den. Og en, to, tre. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg lugter og er lige glad. Nej, jeg kan ikke lide at gå i bad. Ja, de mindste, det er småbørnene. Det er altså dem fra 0 til 4 år. De kan ikke lide at gå i bad. Og de vil heller ikke sove om natten. Men de mødes til hygge i småbørnsteltet hver morgen. Og derefter, så skal de slukkes med en på hatten. Og jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg lugter af lige glad. Og jeg kan ikke lide at gå i bad. Så har vi børnesporet. Det er dem fra 4 til 9 år. Og det er de børn, der ikke gider at sidde stille. Og det kender jeg godt, fordi de vil meget hellere i næsenpille. Men de skal alle sammen gå med Hjalte i Hestlund-teltet nede i hjørnet. Og de larmer faktisk så meget, at det allerede er væltet. Ikke lide at gå i bad. Og jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg lugter og er lige glad. Så kom vi til juniorsporet, 10-12 år. Og juniorne, det er dem, der tror, de er blevet så store, at hormonerne begynder vi også at spore. I Skrødstrup-teltet derovre, de holder deres taffel. Vi andre kalder det bare for en vaffel. Og så kommer det igen. Og jeg kan ikke lide at gå i bad. Kom så! Jeg kan ikke lide at gå i bad. Nej, vi er på bibelcamping. Det bliver en god uge. Det er mærkeligt. Så!
Er du 13-17, så kalder vi dig for en teenager. Og teenagerne, det er den gruppe, vi slet ikke magter. De er blevet alt for store til at lave de her fakter. Men selvom man godt kan leve kun af pasta og toast, så erfarer de, at livet er andet end bare post. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg lugter og er lige glad. Og det skal man jo, når det er bibelcoming. Fuldstændig ligeglad. Så har vi de unge. Det er 18-30 år. Og egentlig så er det 18-100. Det tror dem over 30 i hvert fald, det er. Der sker en masse godt i Ung Caféen. Der bliver larmet, og det bliver rigtig sent. Ja, kom så. Og jeg kan ikke lide. Jeg kan ikke lide. Lige præcis. Det bliver dejligt på fredag. Kan I mærke det? Yes. Så har vi voksen. Det er dem, vi kalder 30 plusser. Som voksen, så kan man egentlig ikke så meget, fordi kroppen den er gået i stå, efter den har leget i mange år. Vil du gerne, der sker noget mere, ja, så må du jo egentlig selv gå i gang, så blive involveret. Eller sådan noget. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Og jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg lugter og er lige glad. Prøv at se lovsangsaften, det bliver godt. Den bliver god. Nå. Så har vi integrationscamp. Det er fordi der er nye nogen. Over i integrationslejren, altså teltene derovre, der er noget at lære. Brun sovs og kartofler, det bliver udfordret af chili, koriander og jeg har andet magtværk. Så gå derover og sig hej. Gå i bad. Kom så. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Jeg lugter af lige glad. Jamen Jon, du passer også godt til den her sang, der kommer op. Fordi så har vi den der lidt lukkede menighedscamp. Det er dem, der er lidt bange for at møde nye mennesker. Det er et område, hvor man isolerer sig. Menighedscamp, det er stedet, hvor det er rart at være. Selvom du er ny, så er du dog også velkommen der. Ja, kom så, sidste chance. Jeg kan ikke lide at gå. Og jeg kan ikke lide at gå i bad. Tak for det. Så er I færdige. Og I er fri indtil senere. Men der er kommet en smuk ung mand op til mig. Det er der nemlig. Det er der nemlig. Er der lyd på ham? Jeg kan til den. Så er der måske lyd på mig. Hallo. Yes. Så slipper I for flere sange. Måske. Men Jon, dig kender vi jo godt. Os, der har været her før. Nu tager vi jo sjældent hensyn til de nye, men os, der har været her før. Vi kender jo godt dig, du har været her mange gange, og det har været godt, og det bliver det garanteret også i aften. I aften har du ikke fået så lang tid, og det er jeg meget spændt på, om du kan holde. Ja, det er jeg også. Men jeg spurgte dig til et lille fun fact, og hvad er det lille fun fact, det er? Jamen, det er, altså, det er jeg ikke særlig sjov. Nej, du er teolog. Men jeg har en søn, som godt kan lide at lave lidt slægtforskning. Han har fundet ud af sådan virkelig langt tilbage, sådan vores slægt, og der har fuldt forskellige detaljer, blandt andet, hvem den yngste person, der nogensinde er blevet gift, af hele vores slægt, der er sådan flere tusind år tilbage i tiden, ikke også? Og den yngste, der blev gift, det er faktisk mig. Så jeg er faktisk sådan helt særlig. Anna, du er en helt speciel original. Ja, faktisk. Ved du hvad, det er noget med, at vi skal gå herover, når vi ikke synger. Og Jon, en anden ting, der er lidt sjov, det er jo, altså folk kalder dig jo Jon, men dit navn er jo egentlig noget mere sådan Øv. Ja. Er det ikke rigtigt? Ja, det er rigtigt. Det er sådan Jøvn. Det er nemlig rigtigt, ja. Ja. Mm. Så jeg synes, vi skal sådan lige love hinanden, og så for fremtiden, så hedder det altså Jøvn. Mm. Er det rigtigt? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Tak. Men Jon, du har været her. Ja, okay. Jøvn, du har altså, der står Jon her. Nå, Jon, du har ligget her i 7 år. Du har begyndt flere gange. Og så kunne jeg godt tænke mig at vide, i år ikke også, bliver det bare sådan et år igen? Eller tror du, det har noget at byde på? Altså, jeg har i hvert fald, jeg kommer med forventninger. Altså, det er svært at sige, at bliver det endnu. Altså, jeg synes, hver gang vi kommer op, så er jeg forventning til, at Gud vil røre os. Ja. Og jeg synes faktisk, at det, jeg glæder mig til det her. Beregne en ny rute. Jeg glæder mig til at opleve, hvad ånden vil gøre. Jeg glæder mig til at opleve, hvad ordet vil gøre, og om vi vil tage imod det, som Gud vil melde os om. Ja.
Og det er spændende. Det fik I også som opfordring. Men det er noget med Jon. Du er jo teolog. Korrekt, ja. Jon. Jon. I må gerne grine. Jon. Du er teolog. Og for mig, som bare er mig, kunne jeg godt tænke mig at vide, det her, de her breve her, det er noget med, at årets tema handler om nogle breve til nogle menigheder. Vil du ikke, for at vi lige har en forståelse af, hvad det er, der skal tales om, sætte det ind i en eller anden form for mening, en kontekst, som vi sådan, så vi ligesom ved, hvad det er, vi går ind til? Altså, jeg tror, vi kender alle sammen til det her med at modtage e-mails eller beskeder på nettet eller et eller andet, ikke også? Og i gamle dage, der fik vi faktisk sådan fysiske breve, det ved jeg ikke, om man får så meget længere. De breve, man får nu, det er sådan nogle lidt trælse breve. Ja. Men altså tidligere, så fik man faktisk nogle ret gode breve en gang imellem. Og på Jesu tid, der havde man, altså breve havde virkelig noget helt fantastisk. Når man fik et brev, så var det virkelig vigtigt, man lyttede, man tænkte, hey, her er der noget helt særligt. Og derfor har vi faktisk flere af bøgerne i Bibelen. Det er breve, som præster, ledere og apostle har skrevet til menigheder. Og så har vi faktisk en samling af 7 breve, som er direkte fra Jesus selv. Og det er dem? Det er dem, vi skal være sammen om her. Præcis. Det synes jeg er ret vildt. Fedt. Fedt, fedt. Og det er jo sådan, at emnet i år, det hedder jo beregner ny rute. Og det, vi håber at sige med det, det er jo, at nogle af de ting, som kommer i den her uge, vil gøre, at vi vil tage nogle ting op til overvejelse og vurdere, om det er tid til, at vi i vores liv skal beregne en ny rute. Mm. Ja. Der står gå ned her, men jeg har lige lyst til, at vi beder for det, du skal sige, og at vi beder for ugen her. Kære far, tak for jer og bibelcamping. Tak for det her helt fantastiske sted, hvor vi kan holde camping, hvor vi kan være sammen som kristen menighed i et stort fællesskab, men også hver især i vores eget sind. Tak fordi det er muligt, at vi her i Danmark kan få lov til at møde sig, at vi er frie, og ja, at vi bare har nogle rammer, der gør, at det er muligt at komme til dig. Jeg beder dig for den her uge, at du må røre os. Jeg beder om, at vi må have energi, at vi må prioritere at komme til tingene, også selvom det er varmt. Jeg beder om, at vi bare må blive fyldt op, og vi må få nogle af alle de sindssygt mange tilbud der til os. Lad os give os energi, give os kraft til at komme til møderne. Og så kære far, så beder jeg dig for Jon nu. Jeg beder dig for det, han skal sige her. Jeg beder dig for, at du må tage fuldstændig kontrol og lægge ordene i hans mund. Hør du med her nu, og vær med resten af ugen, far. Amen. Ordet er dit. Tak for det. Sådan cirka, så mit første kærestebrev ud, altså det første, jeg modtog. Skal vi komme sammen? Ja, måske, nej. Jeg ved ikke, om I har oplevet det her med at få kærestebreve. Skal jeg nok lade være med at lave sådan en håndsoprækning og sådan noget, ikke også? Det kan blive lidt sådan lidt pinligt. Kærestebrev er ved vi, sådan umiddelbart godt værd, ikke også? Jeg har ikke skrevet mange kærlighedsbreve selv, men jeg har faktisk skrevet rigtig mange kærlighedsbreve. Den virker ikke, jeg skal klikke nu. Sådan nogle kærlighedsbrev som den her tegning har jeg skrevet rigtig mange af. Jeg havde nogle bedsteforældre, jeg har dem stadigvæk, nogle bedsteforældre, som boede i en anden by, end jeg selv boede i. Og dem sendte jeg rigtig mange breve til, eller lavede noter, eller lavede sådan forskellige hilsner til dem, fordi jeg bare ønskede at fortælle dem, hvordan jeg havde det. Ønskede at vise dem, at jeg holdt af dem, at jeg elskede dem. Så lavede jeg en masse breve, endda før jeg kunne skrive, så sendte jeg de her hilsner til dem. Hvorfor? Fordi jeg elskede dem. Og fordi jeg ønskede, at de skulle få del i min hverdag. Jeg ønskede at fortælle dem, hvad jeg oplevede. Jeg ønskede at fortælle dem, hvordan jeg havde det. Kærlighedsbreve. Kan jeg ikke godt det? Eller bare kærlighedsytringer. Det her med, at man fortæller nogle mennesker, og man holder af dem. At man fortæller dem, at du betyder så meget for mig. Det kan være ens ægtefælle, ens børn, ens forældre, ens bedsteforældre, ens venner, ikke også? At man på en eller anden måde, der er nogen, der har lidt svært ved at sige, jeg elsker dig, men så siger man noget andet, og man mener, at man holder rigtig meget af hinanden, ikke også? Man fortæller hinanden, du betyder så meget for mig. Og hvad gør man så mere, hvis man virkelig mener det? Så viser man det også.
Man viser også hinanden, at man holder af hinanden. Måske endda også, hvis det kan gå ondt. Ikke fordi man ønsker at påføre smerte på et andet menneske. Ikke fordi man ønsker, at de andre skal opleve lidelse og modgang. Men fordi man elsker dem. Man ved, det her bliver de simpelthen nødt til at blive opmærksom omkring. Ellers vil det i sidste ende virkelig gøre ondt. Jeg oplevede for nogle år siden, at få nogle virkelig trælse symptomer. Symptomer, det er et tegn på, at man er syg, som jeg fuldstændig ignorerede. Pludselig så begyndte jeg ikke rigtig kunne sove. Og hvis jeg endelig sov, så var der på et tidspunkt, hvor jeg slet ikke skulle sove. Jeg havde hele tiden ondt i maven. Jeg blev meget svimmel. Jeg begyndte at glemme alle mulige ting, og så var jeg hele tiden rigtig trist. Jeg var rigtig godt sur det meste af tiden, og jeg orkede rigtig. Jeg havde været så træt af, når mennesker var omkring mig. Og så begyndte min kone at sige til mig, Jon, jeg tror måske, at du burde snakke med en eller anden, som har forstand på noget med psyken. Ej, det skal jeg i hvert fald ikke, sagde jeg. Jon, jeg synes måske, du skulle tage hen til læge. Og jeg sagde til ham, ved hvad, gider du godt at lade være med at sige det? Men hun blev ved. Og jeg synes, det var så træls, og jeg følte, at hun mobbede mig. Jeg følte, at hun ønskede bare at gøre det værre for mig. Virkelig at give mig endnu mere lidelse. Men det sidste, så gav jeg faktisk efter at komme til læge, og lægen fortalte mig efter nogle snakke, at Jon, du er meget syg. Du lider faktisk af en svær depression. Det var fuldstændig en mavepuster for mig. Det her med at finde ud af, at jeg faktisk var rigtig syg. Men det var først der, da det virkelig gjorde ondt. Det var først der, at jeg endelig kunne tage mig sammen til rent faktisk at få hjælp. Og det førte til, at jeg begyndte at blive, at mit sind begyndte at helbredes. Jeg begyndte at få fred, ro igen. Hvorfor? Fordi der var nogen, der elskede mig. Fordi der var nogen, der turde og blev ved med at tale ind i mit liv. Også når jeg synes det var irriterende. Også når jeg synes det gjorde ondt. Men hun vidste, min kone vidste, at det her er simpelthen det, du har brug for. Du bliver nødt til at gøre noget ved det. Ellers går det helt galt. Og til sidst så gjorde jeg det. Jesus elsker dig. Jesus elsker dig. Han holder så meget af dig. Hvad betyder det? Det betyder, at han respekterer dig. Det betyder, at han er helt vild med, når du er sammen med ham. Det betyder, at han nyder at se den person, du er, når du lever i overensstemmelse med hans vilje med dit liv. Han elsker dig. Og hvad ønsker han så at fortælle dig? Han ønsker at fortælle dig, jeg elsker dig. Jeg holder så meget af dig. Jeg nyder, når vi er sammen. Jeg elsker at bruge tid sammen med dig. Jeg elsker dig. Og hvad betyder det også? Det betyder, at hvis Jesus rent faktisk mener det, som han siger, at han elsker os, så ønsker han også at vise os det, overbevise os om det. Måske også, når det gør ondt. Måske også, når han skal sige noget ind i vores liv, som vi ikke ønsker at høre. De her 7 breve, som Søren og jeg talte om før, menighedsbrevene fra Johannes' Åbenbaring, kapitel 2 og 3, det er 7 kærlighedserklæringer. 7 kærlighedsbreve, som Jesus skriver til nogle mennesker, som han holder så meget af. Nogle mennesker, som han helt konkret ser som sine stjerner, som sit lys, som noget enestående, som nogen, som han holder så meget af. Og så skriver han breve til de her 7 menigheder. I alle de menigheder, der er der mennesker, som han ønsker at fortælle, jeg elsker dig. Jeg elsker, når vi er sammen. Jeg elsker, når du beder. Jeg elsker, når du kommer i kirke. Jeg elsker, når du gør det, som jeg kalder dig til at gøre. I hver eneste af de her menigheder. Og alligevel, så i 5 af de her breve til de her menigheder,
der siger Jesus noget, som gør rigtig ondt. Han siger, men det her har jeg faktisk imod dig. Hvis ikke du gør noget ved det her, så vil det koste så meget smerte senere. Det vil være så træls for dig. Det vil gøre så ondt. Så omvend dig. Vend tilbage. Kom tilbage til der, hvor du var. Se, Jesus ønsker at tale ind i dit liv i den her uge, der kommer. For nogle af jer, der betyder det, at Jesus bare siger, jeg elsker dig. Du er god nok. Jeg har skabt dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker, når du tjener mig. Jeg elsker det, du gør. Det er faktisk noget af det, som Jesus ønsker, at nogle af jer skal gøre. Andre af jer ønsker han at kalde til tro, fordi I ikke kender ham i forvejen. Måske har I sådan en ydre tro. Måske har I nogle læresætninger, som I er styr på, og jeg vil tro på en treenig Gud, og vil læse en gang i Bibelen, men troen betyder ikke rigtig noget for jer. I lever som om, at Jesus ikke rigtig eksisterer, når det kommer til stykket. Jesus ønsker faktisk at tale sit kærlighedsbudskab ind i dit liv i den her uge. Og han ønsker at sige til dig, det er på tide at stoppe op og beregne en ny rute. Omvend dig, tag imod det, som jeg vil tilbyde dig. Tag imod det, jeg har givet dig. Jeg har givet dig evigt liv. Tag imod det. Jeg ønsker at være din Gud. Og så står der i et af brevene, kapitel 3 i Johannes åbenbaring, vers 20. Se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham og han med mig. Se, sådan er Jesus. Sådan er kærligheden. Han tvinger sig ikke ind i vores liv. Han presser sig ikke og dunker ikke i hovedet på os med Bibelen. Man banker på respektfuldt, kærligt og siger, jeg ønsker sådan at komme ind i dit liv. Jeg ønsker sådan at forvandle noget, men jeg vil ikke presse mig på. Jeg er her for dig. Vil du tage imod mig? Så nogle af jer, I bliver udfordret til i løbet af den her uge, vil du tage imod Jesus som din redningsmand? Andre af jer, I får måske at vide, hey, du ved godt, at det, du har gang i, det er forkert. Du ved godt, at det ikke er sådan, at jeg ønsker, at du skal leve, siger Jesus. Der er noget, du skal lave om. Der er en synd, du skal gøre op med. Der er nogen af jer, som kæmper med en sorg. Jesus ønsker at tage lidt trøst ind i den situation. Der er nogen af jer, der kæmper med sygdom. Jesus ønsker at fortælle ind i den situation, han har overvundet enhver form for sygdom. Måske, jeg garanterer det ikke, men måske er der nogen af jer, der i løbet af den her uge også vil få lov til at blive helbredt for den sygdom. I hvert fald så ønsker Gud at se ind i din situation. Jeg har styr på os det her. For os alle sammen gælder det, at Jesus ønsker at inspirere os, udruste os og dele sit liv, sin kærlighed, sit ord med os. Men han står der, respektfuld og banker på. Han presser sig ikke på. Han står og banker på. Spørgsmålet er til dig. Hvad gør du? Åbner du døren for Jesus? Siger du, ja Jesus, jeg ønsker, at den her uge på Hjallerup, ønsker at være en uge, som forvandler mit liv. Jeg ønsker at tage imod, hvad du har at give mig. Jeg ønsker, at du skal være herre i mit liv. Jeg ønsker, at du skal være mit alt. Far i himlen, vi åbner os for dig. Vi kan ikke selv. Derfor åbner vi os for dig. Vil du være åben over for os? Ja, det ved vi, du er. Tak, fordi du tager imod os. Tak, fordi du respekterer os. Tak, fordi du står tålmodigt og banker på. Giv os at åbne døren for dig og lukke dig ind i vores situation. Lad os tage imod dig lige præcis sådan, som vi har brug for. Og ikke bare sådan, som vi har lyst til. Herre, tal til os ind i vores liv, det vi har brug for at høre. Det beder vi om i dit navn. Amen. Det tror jeg var cirka den korteste tale, jeg nogensinde har holdt. Jeg håber ikke, det var folk fra min kirke, der begyndte at klappe der.
Nej, vi vil ikke have en alt for lang tale her til det første møde, men ønsker at åbne op for det her. Hvad er det, vi er i forventning til? Hvad er det, Gud vil med os? Nu skal vi bruge noget tid, cirka lige så meget lang tid, på at bede. Jeg håber, I er med på det. Ved hvad der sker, når man beder? Der står faktisk flere eller mange løfter til om bøn. Noget af det mest fantastiske, synes jeg, er fra Daniels bog, hvor der står om Daniel, at Guds ord kommer til ham med englen. Daniel, da du begyndte at bede, så udgik der et ord fra himlen. Når vi beder, så sætter vi himlen i bevægelse. Det er vilde kræfter, der er i gang her. Det skal vi gøre nu. I må gerne kigge omkring, hvor I er, og så må I se, om der er nogle spændende mennesker, eller knap så spændende mennesker, så lad som om de er spændende. Og så skal I gå sammen og bede med dem. 2, 3, 4 stykker. Og det gælder selvfølgelig både børn og voksne. Så kommer der nogle forslag til, hvad I må bede omkring. Der bliver sådan 4 afdelinger i bønnen, og I får cirka 2 minutter til hver bøn. Jeg introducerer ganske kort. Det første bøn, det er, hvor vi beder for dem, der bringer ordet frem. Man kan gerne få første slide på. Beder for dem, som bringer ordet frem. Det handler for eksempel om aftenprædikanterne. Det handler om dem, som holder bibeltimer. Det handler om dem, der forkynder for børn og unge. Og det handler om dem, som holder seminar. Bed for dem. Bed om, at Gud må lede dem, inspirere dem, og at de må få, hvad de har brug for Gud. Lad os bede. Vi går lidt videre. I må selvfølgelig gerne fortsætte bede for det her, men jeg vil gerne bare skyde et mere tema på. Det er, lad os bede for rammerne. Det vil sige, bede for dem, der står med teknikken og for alt det tekniske. Lad os bede for lederskabet, de sporene, strategiske, alle de der, som har lederskabsopgaver. Bede for de forskellige spor. Bede omkring de fysiske forhold, telte og toiletter og alle de her ting. Lad os bede om, at det alt sammen må være med til at ære Gud og styrke den indbyrdes relation til os, så vi må få en rigtig god bibelgang. Be gerne højt, hvis I har lyst til det sammen i de her små grupper. Værsgo. Ja, nu bryder vi lige gruppen et ganske kort øjeblik, så vil jeg lige invitere jer alle sammen til at rejse jer. Jeg skal ikke forholde jer til at lave alt muligt vildt, bare roligt. Det er bare sådan en lille symbolsk handling, jeg nogle gange gør, når jeg beder. Det er fordi, nu skal vi bede for os selv, vi skal tage imod. I må gerne gøre sådan her. Lav form jeres hænder som en skål. Og så rækker jeg imod Gud og bed for jer selv.
Bed for, at I må lytte og høre det, der bliver sagt. Vær åbne over for Guds ord. Bed om, at du må være åben over for Guds ord. Bed også om, at du må være god til at bedømme det, du hører, og lytte til, hvad Helligånden taler ind i dit liv. Altså bed om åbenhed. Og det her er en personlig bøn, det er ikke en gruppebøn. Bed du ind i det her selv. Lad os bede. Så går vi tilbage til gruppen og kommer ind omkring det sidste tema. Nemlig en bøn om, at det her, som vi oplever i løbet af den her uge, må blive omsat til handling. At vi må tage imod ordet. Vi må tage imod det, og at vi handler på det. At vi handler på det, som vi hører. At vi beder om, at Gud vil trøste, vække og forny os. At ordet er handlende, ikke også? Altså, vi tager imod, at vi handler på det, vi hører, og at Gud vil trøste, vække og forny os. Lad os bede om det i gruppen. Og så slutter jeg af med en bøn lige om lidt. Ja Gud, alle de her ting beder vi om. Vi beder om, at du må være med alle dem, som bringer dit ord frem. At det må være båret, inspireret af dig, og at det må tale ind i vores liv. Så beder vi om, at vi må være åbne over for det ord, vi hører. Vi må lytte til det og tage imod, og vi må have ører, der kan høre, og hjerter, der vil tage imod. Og så beder vi også om, at du må være med alle dem, som er med til at skabe rammerne omkring det her. Den her camping, rammer omkring forkyndelsen, rammer omkring lovsangen. Jeg beder om, at alle sammen må være med til at ære dig og sætte os i mission. Og vil du så lade os handle på det, vi hører? Lad det ikke bare være endnu en uge, hvor vi nøder noget, der har noget godt sammen, men det virkelig må ændre noget hos os, så vi må tage det med hjem og handle på det, leve på det, vi får her. Herre, det beder vi om. Amen. Jeg vil gerne ofre dig til også at fortsætte bønnen. Bliv ved med at bede for kampen. Bed for jer selv. Bed for hinanden. Og brug også gerne det forbundsteam, som er her netop til at vi også kan være med til at bede for jer. Bede ind i jeres liv. Så gør endelig brug af det også. Beregner en ny rute. Hej, jeg hedder Sara, og jeg er inde i din GPS. Det er tid til årets første indsamling, og den vil jeg guide jer igennem. Vi samler indtil
stort gratis lejerland. Til glæde for flere. Levende, aktuel debat. Til liv og refleksion. Håndsrækning til frivilligt arbejde. Til glæde for alle. Du kan give gaven via mobile p. 40 192. I kurvene, der kommer rundt. Eller med betalingskort i informationen. Bankoverførsel til e-guiden. Du kan godt give lidt mere, Paul. Kom nu. Bare lidt mere. Du er så sød og dejlig og har smukke øjne. Så bare giv lidt mere. Det går til noget super godt, Paul. Din lækker mus. Skattebasse. Tak for en god gave. Lad os rejse os op til den sidste sang her i aften, så er det måske også nemmere at gribe ned i lommerne. Yes, vi synger Dristig nu mit bange hjerte. Hey.
Som I så for lidt siden, så var der en slide med det her samtaleforbøn. Det er sådan, at hele ugen her, der er det muligt, hvis man har noget, man har lyst til at snakke med et andet menneske om, eller hvis der er et eller andet, man har lyst til at få bedt for, så er det muligt at skrive på et telefonnummer, som står i guiden, og så er det ikke rigtigt, nu bliver lige i tvivl. Det går. Yes. Ja. Og der står i hvert fald guiden, hvordan I får fat på dem. Jeg mener, det er et telefonnummer. Og så er det muligt at finde en, der kan vil bede for en eller snakke med en. Og det er simpelthen åbent det meste af tiden, så tag fat i dem og brug dem. Det er en kraftig opfordring. Ofte så går det sådan, at man egentlig godt ved, hvad man vil snakke med nogen om, men man gør det først sidst på ugen, og det er der slet ikke nogen grund til. Kom i gang, få gang i det, du har brug for, få snakket med nogen om det, hvis du allerede nu har noget på dit hjerte, som du har brug for at få løsnet. Ja, herefter så sidder Jon også til mulighed for samtale, og ja, hvor sidder du? Sidder herovre bag det fine forhæng. Og der er ingen dør? Når der er en vogn? Okay, jeg skulle lige sige, at der er ikke nogen dør, men det er der så. Så døren er åben, går man ind. Er den lukket, venter man. Yes. Så er der nogle praktiske ting. Vi har jo den her super integrationscamp. Og vi vil rigtig gerne, at dem, der ligger der, at de får lov til at møde nogle af dem, der ligger i alle deres fine campingvogne. Og det, en mulighed der er, at I kan få lov til at spise sammen med nogle af dem. Og det er sådan, at søndag, tirsdag og torsdag, der er det muligt at invitere nogen over og spise sammen med dem, høre om, hvad for nogle oplevelser de har haft i deres liv, og det er liv med dem. Herefter mødet vil der stå herovre på højre side, vil der stå en og tage imod tilmeldinger, eller hvad vi skal kalde det, at hvis I har lyst til at tilbyde jer, så gør endelig det. En anden ting, det er, der mangler nattevagter. Og det er super vigtigt. Der er rigtig, rigtig meget værdi, rigtig, rigtig mange steder. Og hvis en telt her det bliver tømt, så er der ikke noget, jeg laver bibelcamping næste år, medmindre der sker et mirakel. Så vi har brug for, der er nogle nattevagter, også til at holde ro på pladsen. Og det foregår ved, at man går over informationen herefter og melder sig. Og der er allerede brug for nogen i nat, så det er vigtigt, at I gør det med det samme herefter. Dem, der melder sig til at hjælpe mig med noget chili-spisningsindsamling, I må også gerne lige komme herop bagefter og snakke med mig. Så er der en Opel Zafira med BB12952, der holder med lys, hvis der er nogen, der vil have det slukket. Og så har vi den her flotte scene, og jeg synes lige, vi skal give dem, der har bygget den her de sidste par dage, en stor hånd. Den symboliserer jo vores tema enormt flot, og den står rigtig flot lige nu. Og derfor vil vi gerne opfordre jer børn og jeres forældre til at holde øje med, at det ikke bliver en legeplads. Så man må altså ikke lege på den her scene, fordi der er ting og sager, der kan gå i stykker, og så er det rigtig ærgerligt for dem, der har brugt tid på det. Ja. Jeg tror faktisk, det var det. Men jeg har lyst til at dele, at jeg var på en anden bibelcamping her for en uges tid siden, og der var en frimodig taler, der stillede sig op og begyndte at synge, og det har jeg faktisk også lyst til at prøve at gøre. For jeg synes, den sang, den passer, ja, okay, uden musik, uden at det er sat op. Det er også lyst til at gøre, fordi jeg synes, den rammer rigtig godt ind, noget af det, vi har snakket om i aften. Jeg tror, I kender den, og jeg vil meget gerne, I joiner mig. Og det er den, der hedder, eller I kender den, og den er sådan her. Jesus, kom ind. Jesus, kom ind. Kom ind i mit hjerte, Jesus. Kom ind i dag, mig helt indtag. Kom ind i mit hjerte, Jesus. Ja, tak for i aften. Og have en rigtig dejlig uge.